sige lige hvad du vil, men orker vi virkelig at prøve det en gang til? Vi har sat os selv i en situation, som egentlig ikke er særlig sjov for nogen. Skulle vi give slip nu, slip nu, slip nu, giv slip, hey, for 1000 gyldne minder gå igen. Så hvordan skulle jeg nogensinde kunne give slip? Vi har længe været nat og dag, 100% du siger ben, og jeg nu lige har sagt A. Og vi ligger i hver vores ende af vores dobbeltseng. Vi kysser godnat, ja, men vi mærker ingenting. Nej, hvor skulle vi give slip nu, slip nu, slip nu, giv slip, hey, for 1000 gyldne minder gå igen. Så hvordan skulle jeg nogensinde kunne give slip? På en gråværsdag, jeg så et ældre par gående hånd i hånd, og pludselig kunne jeg se, at det var os to. Jeg savner dig, selvom du er her, og det føles helt, helt forkert. Forkert at give slip nu, så hvordan skulle jeg nogensinde kunne give slip?